Hallo, er du derinde? Godmorgen. Sidder jeg her en kold fredag morgen i min frostkolde bil. Har lige afleveret min datter. Men det var lidt for tidligt i forhold til mødetiden, men det gør ikke noget. Så har hun tid til at lige sidde og hygge sig lidt. Men jeg kom så til at tænke på en episode i går, da jeg hentede min datter i fritten. Som jeg synes er interessant. Fordi det siger lidt om noget forskel på køn. Og det er simpelthen en forskel i mænds og kvinders opførsel, fordi at hvis man kan se det allerede, når børn er, hvad skal vi sige, du ved, 7, 8, 9 eller tidligere, ikke? 4, 5, hvor man allerede kan se sådan nogle tegn her, ikke? Så er det fordi, der er nogle grundlæggende forskelle på mænd og kvinder. Men det der skete, det var, at jeg skulle hente min datter i fritidshjemmet, og så er det sådan, at hendes skoletaske, den ligger i en anden bygning, end det der er selve fritidsklubben eller fritidshjemmet. Ikke? Så når jeg henter hende, så skal vi lige ned og hente hendes taske, og så skal vi tilbage igen, og men så går vi igennem sådan en lang legeplads, hvor børn de leger og sådan. Ikke? Nu henter jeg hende rigtig tidligt, så der var mange børn. Og så har vi hentet hendes taske og sådan noget, og så går vi tilbage igen, men så er der sådan en længere sti, man skal gå igennem. Og der er sådan nogle, en dreng og en pige, som er i sådan nogle små go-kart-biler, sådan man, ligesom man sidder med træet med en pedal, ikke? Og så kører man, ikke? Og så ligesom kan man dreje, og det ser rigtig sjovt ud, ikke? Kan de køre op over bakker og alt muligt, ikke? Men så kørte det her på stien, så vi ventede sådan lidt bagved, fordi de var ligesom gået i stå, ikke? Men så var det pigen, sådan, hun gad åbenbart ikke køre særlig stærkt, og så drengen, der var bagved, han kører sådan lidt ind i hende, ikke? Sådan ligesom man gør, når man kører sådan nogle biler, det er, ikke? For hun er åbenbart sådan, hun gad måske ikke at køre så stærkt, som han gerne vil køre, så han kører nu lidt stærkere, ikke? Men så fordi han var kørt ind i hende igen, åbenbart, så hun sagt, og det var ikke sådan noget med, du ved, voldsomt, det var bare sådan lige for lige at sådan lige markere, ikke? Kom nu. Sådan så det i hvert fald ud fra min side af, ikke? Men så ser man hende pigen der, lad være med at køre ind i mig, ikke? Og så sidder han stadigvæk bagved i sin go-kart der og venter på, at hun får den også sammen. Hun holder stille, og vi to står, mig og min datter står længere bagved og venter på, at de bliver færdige. Også for ligesom at vise, at når vi vil da gerne vente på jer, så I lige kan komme i gang igen og sådan, ikke? Men så... Så rejser hun sig op i den der bil der, og siger, hvis ikke du lader mig køre, så gider jeg ikke. Og så træder hun bare ud af den, og så løber hun sin vej. Eller går sådan lidt hurtigt væk. Uden at kigge sig tilbage, uden at sige en lyd. Så går jeg bare, sagde hun. Og så rejser hun sig og gik ud af den der go-kart, som holdt så tom foran ham drengen der. Ikke? Og vi to, mig og min datter, stod så lidt længere bagved igen. Og så gik hun bare. Uden at se sig tilbage, uden at sige en lyd, så gik hun bare rigtig langt væk. Mig og min datter gik så udenom, fordi altså, der vil ikke stå der og bruge resten af vores ungdom på at vente på de der biler der. Og så gik hun langt, langt, langt væk, ikke? Som ret hurtigt, også for at komme væk fra, sådan så hun ikke kunne blive stillet til ansvar for sine handlinger. Ikke? Det gælder om at komme væk, og så gælder det om at og se sådan lidt mopset ud, eller sådan, som så man, ja, og det er, jeg er ikke ordentlig, så derfor, agtigt, ikke? Og så gik hun ret langt væk, og så kunne jeg så se, at hun sådan begyndte, og sådan, når hun kom langt væk, så kiggede hun sådan lidt tilbage. Sådan lidt, skal jeg lige se, hvordan det går dernede, ikke? Og den opførsel, hvor kommer det fra? Hvad er det for en fuldstændig selvisk og obstruktiv opførsel? Opførsel som en lille forkælet prinsesse. Du leger ikke på den måde. Jeg synes, du skal gøre. Så nu afleverer jeg bare bilen foran dig, så kan du sidde der og se smart ud. Agtigt, ikke? Hvad er det der for en latterlig lille prinsesseopførsel? For sådan en 8-årig pige der, eller sådan en 7-8 år, eller sådan noget, den dur der, ikke? Og det er jo bevidst. Det er jo bevidst, hun rejser sig op, hun lader bevidst bilen stå foran ham, sådan så den generer ham mest muligt, ikke?
Men hun siger ikke noget. Hun prøver ikke at kommunikere med ham og sige, okay, men hvis nu kører på den måde, så kan vi køre udenom, og så finder vi ud af det samme, og så er det sjovere for os begge to og sådan noget. Nej. Nu har han ikke lige opført sig, som hun synes. Og hun rejser sig op og skrider fra sin vogn der, ikke? Så kan han sidde der og se smart ud og være generet af hendes vogn, som han så skal rejse sig op og flytte, hvis han vil køre, eller han skal vende rundt og køre den anden vej, eller et eller andet. Men vi står der jo også. Vi går så væk igen og alt det her, ikke? Men det er bare sådan en... Det er kun kvinder, der opfører sig sådan. En mand, der opfører sig sådan, vil sige, hvad fanden laver du, mand? Hvad laver du, mand? Din latterlige nar. Du skrider sgu da ikke bare for din vogn, vel? Men så når det er kvinder, nej, så skal vi da passe på, vi må da endelig ikke stille krav til kvinder, om de skal opføre sig, fordi de skal have lov at være små prinsesser, der bare kan stille deres vogn, hvor det passer dem, og så fuldstændig irrationel handlingsmønster, det skal vi da bare acceptere, sådan er det der. Nej, vi skal fucking fandme ikke. Det er en lille, latterlig, forkælet prinsesseopførsel, og det er den, de tager med sig hele vejen op, indtil de så bliver voksne. Så bliver de ved med at opføre sig sådan. Så er det ikke bare med go-karts, men så er det med alt muligt andet. Ikke? Og det er grundlæggende. Sådan noget det ser du aldrig fra en dreng. Så er det, fordi han er blevet påvirket af søstre og enlige mødre og sådan noget, som har den der mentalitet. Så har han måske spejlet den selv. Men ellers, hvis man har et normalt fungerende drengebarn, så vil de aldrig opføre sig sådan. De vil prøve at få tingene til at køre, sådan set også bliver sjovt for dem selv. Hvordan kan det være sjovt for hende, i andet end i det lille narcissistisk, egoistisk univers, at få fornøjelse af at opføre sig sådan? Det er vigtigt for hende at være destruktiv i sin opførsel, end at få tingene til at fungere. Og det er... Det siger så meget om, hvilken mentalitet kvinder har, ikke? Fordi det kommer fra deres gener, det der, ikke? Det er ikke fordi, at hun er blevet særligt... og det vil man sikkert få, hvis jeg sad og diskuterede med nogen omkring det her, så ville de sige, nå, men det er så bare fordi, der er noget med hende. Det er jo ikke alle piger, der er sådan, så får den hele armen. Jo, alle piger har en rem af huden, hvad sådan noget angår. Det er bare, at nogen er bedre til at... Nogen har mere, hvad skal vi sige, mandlig indflydelse, så de er blevet mere rationelle i deres tankegang. Men hende der, hun er garanteret enten for en meget dominerende mor, eller også en enlig mor, som hun er ikke ret meget faderlig, hvad skal vi sige, påvirkning, vil jeg tro, siden hun kan opføre sig sådan. Så, men det er jo bare min rant, og det er bare fordi, det står bare så klokkeklart, den her forskel på mænd og kvinder i sådan en situation, ikke? Så det var, hvad jeg havde at sige. Vi ses næste gang.